Jeg er lidt en bunderøv. Er jeg ikke det? Jo, jeg er lidt en bunderøv, men jeg er også lidt en glitterpige, ikke? Jeg hedder Andreas, jeg er 19 år gammel, og i min fritid, der er nallerby. Selvom jeg dyrker min feminine side i form af drag, så har jeg intet imod at få kolor under neglene. Jeg bor på en kæmpe gård med 320 køer. I 5. klasse der gik det op for mig, at jeg var til drenge og ikke til piger. Jeg er både blevet spyttet efter, blevet råbt efter, blevet truet for livet i Netto. Jeg er blevet truet for livet sammen med min familie. Jeg er blevet slået før. Folk har råbt og skræget efter mig i busserne. Jeg er blevet forfulgt på gaden. Min familie har mødt mig med rigtig meget medgang. Og det har været fuldstændig fantastisk, men omverdenen har mødt mig på mange punkter med meget modgang. Jeg tror ikke, at forskelligheden er accepteret lige så meget på Møn, som det er i København. Ikke fordi jeg tror, det er mere acceptabelt i København, end som det er på Møn, men der er bare flere mennesker i København, som ser dig og som er på gaden, end der er på Møn. Fordi på Lille Møn, der hvis jeg render alene på gaden, og der render ham her eller hende her, som mobber, så er det kun os to. Og der kan de gøre alt. Jeg føler, det er fuldstændig forkert, at der bliver shamed fuldstændig på alle måder i 2019. Jeg synes, det er så forkert. Folk ser jo typisk, at det ikke er normalt, at mænd går i dametøj. Men altså, well, jeg går i dametøj. Det giver også mig rigtig meget, at jeg kan være mand ved siden af, og jeg kan være kvinde på den anden side. Begge sider er lige meget værst. Det er jo en sindssyg kontrast fra kolor til glitter. Dengang, at jeg blev mobbet rigtig meget, der fandt jeg rigtig meget trøst i dyr. Jeg bor på en kæmpe gård med 320 køer, som er min papfar. Og dertil der har jeg selv nogle høns og hund og kat og kanin og marsvin, og jeg kan bare blive ved. Dyr, de giver en helt anden kærlighed, end hvad mennesker kan gøre. Dyr, de har ikke nogen holdninger til, hvordan du ser ud. Dyr, de svarer ikke igen, og dyr, de lytter bare, hvis man har noget på hjertet. Nu er det jo ikke, fordi jeg er en eller anden mærkelig fugletosser, der snakker til mine fugle, men... Når jeg først får makeup på, så er det jo ikke, fordi jeg bliver en anden person. Jeg har jo lavet en anden karakter, men jeg er jo stadig Andreas, som bare ser anderledes ud. Og det giver mig selv en fornemmelse af, at wow, du kan sgu finde ud af et eller andet. Jeg drømmer ikke om at blive en kvinde. Det er slet ikke min drøm. Jeg elsker at sidde med skæg og have hår på kroppen. Det er det bedste, jeg ved. Men at kunne forvandle sig til en kvinde og underholde folk på den måde, det er det fedeste, jeg ved. Min forestilling omkring en lækker kvinde er, at der er nogle flotte former. Som mand der har jeg jo ikke jordens største røv, men som kvinde der har jeg nogle flere former. Det er min skumgummi, der sidder indenunder, hvor jeg tager en masse lag strømmebukser ud over, som udligner den her numse, man så får. Brysterne behøver ikke at være store, fordi min drag-karakter har egentlig ikke specielt store bryster, hvis jeg overhovedet har bryster på. Jeg vender den ned under strømmebukserne, og så er den bare pisse væk. Flotte bryn, flot make-up. Drag-make-up kan jo virkelig være sådan noget, brynene sidder helt op i panden, og orange, rød, gul, grøn, og jeg synes, jeg kører meget de neutrale farver. Min parrykker er selvfølgelig også store og stylet, fordi det er jo alligevel drag. Men man kan godt gøre det på et niveau, så det bliver mere kvindeligt. Omgivelserne ved jo ikke, at det er Andreas. Så de ser jo bare en wow-fornemmelse. Så der er virkelig blevet taget godt imod dem. Og min familie står og støtter mig hver gang, jeg skal optræde. København er jo det største LGBT-sted i Danmark, og det kunne være fedt, hvis vi kunne få det til nogle af de mindre byer. Jeg føler, det har gjort mig stærk. At jeg har mødt den modgang, som jeg har mødt. Ikke fordi det har været fedt, men jeg føler, det har gjort mig til det menneske, jeg er i dag, og det menneske, som tør være sig selv. Jeg synes, der mangler meget respekt for mennesker i Danmark. Det er helt klart blevet meget bedre, end hvad det nogensinde har været, men vi kan stadig godt rykke os. Jeg synes, vi skal kæmpe for det.